Hej alle sammen, og velkommen til den 2. december, og vi i dag skal prøve endnu Claus' julekalender. Og jeg glæder mig, fordi i går, der var det ikke så stærkt. Så jeg håber, der er lidt mere stærkt i dag. Hvor er nogen sgu der? Der står der. Der står en chili balls. Med lakrids og chokolade, ligesom i år. Den her gang er det bare vindstyrke 9. Spændende. Jeg prøver at åbne for godt her. Det ser noget mere... Ikke på en måde mere kradsbørstig ud. Jeg tror også, jeg kommer til at... Og løb af den der, men nu prøver vi. Ja. Med det samme, man tager den i munden her, så bliver det stærkt. Ens tunge brænder helt vildt. Men det smager fuldstændig det samme. Det er bare sindssygt stærkt. Kæft, det bliver sagt. Ja, den er der fart på. Kæft, min tunge brænder. Den brænder. Jeg kan ikke få svaret nu. Ja, det er nemlig smæk på den her. Jeg håber, at vi lukker af for nu, og så ses vi igen i morgen. Hej hej!